Hej, min lille pige. Så som gør jeg ofte ved senge til. Jeg tænker om historien, vi kan godt lide at læse. Og selvom du ikke er her i dag, fordi du skal komme her i morgen. Altså i morgen overnatter du her i Marley Papa huset. Selvom det er i morgen, at du kommer herover, så tænker jeg også i nat om dig. Nogle gange læser jeg nogle historier, eller forbereder nogle historier, og i dag fik jeg bare lyst til at læse lidt for en af vores yndlings rimebog. Det er nogle mange forskellige gode en. Skal vi læse lidt? Maja Monos katte er bløde og glatte, med knurhår og silke og øjne som rav. Maja Monos katte kan spinde og pjatter, og når de får killinger, siger de miau. Hej min pige. Jeg elsker dig. Jeg er sikker, at du allerede så dybt. Og så er drømmedrag allerede på vejen til dig med mange søde drømmer. Jeg glæder mig til det i morgen. Men lad os fortsætte lige med bogen. Det er noget forskelligt, du godt kan lide. Det er også en unglings. Norske nisser nyse ikke. Når der blæser koldt fra nord, låser de med nissenøgler deres nissenæsebord. Vidste du det? Vidste du det om norske nisse, at de nyse ikke? For når der blæser koldt fra nord, låser de med nissenøgler deres nissenæsebord. Nej, sikke en god bog. Sikke en god en. Hvad andet har vi her? Det er et sjovt billede. Det er også et billede, du godt kan lide. Tulipaner. Ej. Ulen kan du godt lide. Men en af de bedste, der er her. Vaskebjørnens børnebørn. Har plads som vaskebjørnebørn i vaskeriet vaskebjørn. De vasker vasketøjet hvidt, når vasketøjet er beskidt. Og det er vasketøjet tit. Lad os putte det igen. Vaskebjørnens børnebørn har plads som vaskebjørnebørn i vaskeriet vaskebjørn. De vasker vasketøjet hvidt, når vasketøjet er beskidt, og det er vasketøjet tit. Jeg tror, det er min unglings. Måske bare fordi vi har så mange vaskebjørn i Canada. Den her måske er din unglings. Jeg har spurgt efter det mange gange. Det er historien om Ulle, Dulle og Dolle, tre små lullende trolde. De gik på jagt med venter på, for at skyde vældige sår. Ulle skål en kaffekande, og Dulle skål en stegepande, og Dolle skål en kasserolle, Ulle, Dulle og Dolle. Og du kan godt lide at høre din hurtig tors. Ulle, Dulle og Dolle, tre små lullende trolde, gik på jagt med venter på, for at skyde vældige sår. Ulle skulle en kaffekande, Dulle skulle en stegepande, Dulle skulle en kasserolle, Ulle, Dulle, Dolle. Hej med jer. Sikke god billede, hej. Dejlig bog. Zebra, zebra, zebra. Er du æsel eller hest? Tror du stribeklæder dig bedst? Der hvor skal jeg vide derfra? Det er en mærkelig rim, dem der. Den her har vi lidt mere sjovt med. Det er historien om æslet, som spiste æg og ærter, og fik slemme mavesmerter. Han gik til Dr. Esokær, og fik varme omslag der. Futte straks, bevar mig vel. En kylling i en ærtebæl. Æslet spiste æg og ærter, og fik slemme mavesmerter, gik til Dr. Esokær og fik varme omslag der. Futte straks bevar mig vel en kylling i en ærtebæl. Er det den sidste? Ej, nå, så har vi to tilbage. Den her har vi grinet ved meget den sidste gang. Øen i søen har kun en barbjerg. Til gengæld så klippe han alt, hvad han ser. Han klippe sin fætte, sin hunde, sit for. Han klippe billetter, når ferien går. Han klippe sin plane, sin hække, sit hegn. Men selv er han skældet,
som Roskildevejen. Den er bare sjovt at læse, den der også. Øen i syren har kun en barber. Til gengæld så klipper han alt, hvad han ser. Han klipper sin færdig sin hunde sit for. Han klipper billetter, når ferien går. Han klipper sin plane, sin hække sit hegn. Men selv er han skæld som Roskildevejen. En god sidste. Som du synes er en af de sjoveste. Du griner helt vildt meget hver gang med den. Med ideen. Og det er sjovt. Men det er dybt sindssygt vildt man sjovt for dig. Du griner så meget. Det er bare en lille en. Åge stak sin tog i åen. Der en ål blev fat i togen. Hiv hen tog og ål i land. Og stak til togen, den drumjern. Kan du se? Altid spørger du efter en anden gang at høre det. Og det er bare, at Åge stak sin tog i åen. Der en ål blev fat i togen. Hiv hen tog og ål i land. Og stik til togen, den drumjern. Ach. Sikke en ting, hey. Held Dans Rasmussen. Jeg har været glad at opdage den selv. Så, min dejlige datter. Selvfølgelig er der mange gode nathistorier her. Og vi fortsætter med trådeliv. Jeg tror, vi har to stort gode ene historier tilbage at læse sammen. Jeg glæder mig til i morgen at læse med dig. Og lege med dig. Godnat. Jeg kigger på den dumme drag. Jeg kan se, at han har det travlt allerede med dig. God sommer til dig, min pige. Vi ses.